Er der noget, der hedder lærertyper i dag? Forskellige lærertyper? Nej, vi er alle sammen helt ens. Det vigtige, det er jo faget, kan du nok forstå. Jamen, så jeg kan da huske, at fra min skoletid, jamen, der var flere forskellige lærertyper. Vi havde for eksempel den venlige lærer. Nå, min lille ven, hvordan går det så i dag? Var det ikke nogle spændende og hyggelige opgaver, I havde fået for hjemme? Ja, jeg har også virkelig gjort mig umage med at finde dem. Jeg synes, de er så gode. Jamen, der var der også den skælmske lærer. Ja, den lærer der, han tog overhovedet ikke imod noget som helst, og man kunne slet ikke løbe om hjørner med ham. Nå, I små røvere, jeg kender alle jeres tricks. Nej, den går ikke. Du, jeg har også snydt dengang jeg gik i skole, men. Ej, jeg kan alle trickene. Nå ja, men alle kan vel huske ham, den gamle, sure lærer. Ja, som han satte en dyd i, og så give en lektier for, og straffe dem. Nå, tysk her. Sein i nutid. Ich sein, du seinst. Hold da kæft. Det er jo som at høre din mor. Sikke noget B. Hvad skal vi gøre ved den slags som dig? Men man havde jo også den der melankolske lærer. Den der, hvor det var, at jamen, han kunne simpelthen ikke se noget godt i noget som helst. Og det hele, det var så trist, så hans undervisning den blev formidlet ud på en måde, så man slet ikke kunne tage den ordentligt og seriøst. Grufuldt, siger jeg. Grufuldt. Hvor mange gange har vi ikke talt om det her? Hvad skal jeg gøre? Og jeg har sagt det til jeres forældre, det hjælper ikke noget.